Ja, men goddag, goddag. Mit navn det er Niels Peter Carlsen, eller mellem venner NPC. Ja, jeg kan jo ikke sige, at jeg er ekspert på 5G, men jeg føler mig meget tryg, fordi jeg føler mig meget, meget oplyst, for jeg ser Danmarks Radio og TV2 hver dag. Så derfor vil jeg bare have lov til at sige, på vegne af vores samlede medier, 5G er ikke farligt. I kan trygt leve videre uden at bekymre jer om 5G. Du kan faktisk slukke for videoen allerede nu, og bare glem alt om farerne ved 5G mikrobølgestråler. Ingenting at være bange for. Så jeg synes, du bare slukker nu. Bare sluk. Tryk på knappen. Sluk. Okay. Nå, hvis der stadigvæk er nogen, der absolut vil se videre, så vil jeg bare lige sige, at jeg ser jo tv hver aften, og der bliver jeg meget, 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 meget velinformeret, takket være eksperterne inde på Danmarks Radio og TV2, hvor man meget ofte ser en journalist interviewe en anden journalist, som er ekspert i et område, og det er meget, meget oplysende og lærerigt. Andre gange, som for eksempel her med 5G, der føler jeg mig meget, meget tryg, for der interviewer de eksperter fra telekomindustrien. Og hvem bedre til at vurdere risikoen og farerne for folkesundheden end eksperter fra telekomindustrien? Jeg synes, det er meget betryggende, og jeg synes, det er rart at møde på arbejdspladsen dagen efter og tale med kollegaer, som også har set det samme program. Så vi i fællesskab kan føle os trygge, meget beroliget. Så er det selvfølgelig nogle mennesker, der taler lidt om, at nu tog de jo godt nok fejl med tobak. Der var også en del eksperter og læger med hvide kitler, der sagde, at det ikke var farligt. Men de havde jo ikke den teknologi dengang, som vi har i dag. Det var jo en anden tid, må man forstå. Ikke? Der var også det med asbest, som også viste sig at være cancerfremkaldende, og DDT og Roundup glyfosat, eller hvad det er, det hedder, Monsanto sprayer ud over det hele, som findes i vores øl og vores brød og overalt nu. Men igen, tænk på, hvor mange produkter de producerer, og det er klart, der kan jo godt være en enkelt svips undervejs. Og bare fordi at eksperterne fortalte om det, så tænk på, hvor mange gange de jo trods alt snakker om noget, der ikke er farligt. Ikke? Og mobilstråler, jo, det er da klart, mobiltelefonselskaberne, de siger jo, at man ikke skal holde mobiltelefonen op til hovedet. Og det kan man jo så bare lade være med, når man taler i telefon. Og man skal helst heller ikke sidde med sin iPad i skødet, fordi det er heller ikke så godt. Men det ved alle jo. Og telekomindustrien kan ikke blive forsikret af de store forsikringsselskaber. Jeg tror, det er simpelthen fordi, at de er blevet enige om, at risikoen er så lav, at præmien vil blive så lille, at det simpelthen ikke kan betale sig. Altså man skulle ligesom, så skulle telekomindustrien betale 0,1 krone hver tiende år for at få forsikret sine borgere, fordi forsikringsselskaberne vurderer risikoen til at være så lav, så man besluttede, at det ville være for meget administrativt arbejde. Så det er derfor, at telekomindustrien ikke kan blive forsikret for skader på folkesundheden forårsaget af den nye mikrobølgestråle, som er det her 5G. Så det synes jeg er vigtigt, og jeg synes, det er vigtigt at ligesom komme ud med den her video, nu du har valgt at se lidt videre, som du ikke behøver. Du kan også godt slukke nu. Der er ingen risiko ved 5G. Der er jo nogle konspirationsteoretikere. Det er typisk den slags mennesker, som mener, at der findes økonomisk og politisk kriminalitet sted. Jamen, det er jo langt ude. Vi har jo hvid hud her i Danmark. Det findes jo ikke. Der er jo ikke noget, der hedder økonomisk og politisk kriminalitet i Danmark. Det er jo kun dem med brun hud, der laver den slags ting. Og det ved enhver dansker jo. Vi siger det selvfølgelig ikke højt, fordi så får man jo bare alle mulige øgenavne slynget i hovedet, så det gør vi naturligvis ikke. Jeg synes også, at vi kan slappe fuldstændig af med det her 5G, fordi selvom hvis nu telekomindustriens eksperter skulle tage fejl, og samtlige danskere, 100% af os, bliver sterile inden for 5-10 år, og halvdelen af befolkningen dør af cancer, jamen risikoen for, at det sker,
er så minimal, den er simpelthen så lille, at det faktisk ikke er værd overhovedet at spekulere over. Der er faktisk ikke nogen grund til at lave flere forsøg. Der var noget med nogle mus, der blev infertile efter en generation, hvor de havde fået 5G-stråler. Men der er mange, for du ved, telekomindustrien er kommet ud med nogle andre undersøgelser, der viser noget andet. Jeg synes, vi skal læne os op forsigtighedsprincippet. Der er et forsigtighedsprincip. Jeg synes, vi skal læne os op af de undersøgelser, som giver os mest tryghed. Og det kan vi takke Danmarks Radio og TV2 for. Tusind tak. Og det gør os så trygge. Så jeg synes, vi skal bare give den gas. Stol tryk på Danmarks Radio, stol tryk på TV2, stol tryk på eksperterne, og frem for alt stol tryk på vores politikere, som jo alle sammen stemte for at rulle 5G mikrobølge stråle masterne ud over hele landet med 50 meters mellemrum. Jeg også ved siden af vuggestuer. Der er ikke nogen grund til bekymring. Om lille Olfert og Ida skulle gå hen og blive sterile. Fordi telekomindustriens eksperter har sagt, at risikoen er meget, meget minimal. Frem for alt, så er der også noget med, at der er en demonstration ved siden af Christiansborg lørdag den 16. marts kl. 13.30. Lad være med at gå derind. Det er spildetid. Der kommer højst 5-6 mennesker som sædvanligt, når der er en demonstration i Danmark. Det er spildetid, helt ærligt. Der er ikke nogen, der lytter på det. Bliv hjemme. Jo, der kommer nogle selvproklamerede eksperter i visse og vasse og vusse. Men lad nu være med at gå derind. Det er spild af tid. Og om fredag den 15. kl. 16.45 i Frihedens Idrætscenter i Hvidovre, er der ganske vist en paneldebat, hvor de samme fjolsehoveder, de sidder og fortæller og prøver at give befolkningen uro. Lad nu være med det. Det giver bare ubehag. Det er ikke rart. Gud noget at trøste dig. For Guds skyld, stem ikke på Mads Palsvig til det næste folketingsvalg, hvis du bor i København omegn. Lad nu være med det. Han er totalt konspirationsteoretiker. Selvom han er hvid hud, han mener, der findes... Du må ikke sige det, han mener, der findes økonomisk og politisk kriminalitet sted i Danmark. Jamen helt ærligt. Den mand er dybt godnat. Ham skal du ikke stemme på. Lov mig det. Nå, ja. Men tak fordi du så med i hvert fald. Men bottom line, 5G, helt sikkert. Det har du Danmarks Radios ord for, og det har du telekomindustriens ord for. Så godt. Og venlig hilsen fra NPC.